Som nyhederne også fortalte, så fandt en landmand i går aftes et lig i sin gylletank. Endnu står politiet næsten på barbund i sagen, for ingen har meldt en mand, der svarer til den døde, for savnet. En gårdejer ved Holtum nær Vejle gjorde i går aftes et uhyggeligt fund. Et lig i en nedlagt gylletank. Det er en mand, og han er 165 cm høj. Og så kan vi faktisk ikke sige så meget mere om den person. Gylletanken, hvor liget blev fundet, bruges ikke længere og indeholdt kun regnvand. Han har ligget i gylletanken i uger, måneder, og der er besluttet obduktion her på et senere tidspunkt. Gylletanken ligger tæt på vejen, men det er ikke lige en, man falder i. Indtil videre kan vi ikke udelukke, at der er sket en forbrydelse, og omvendt kan vi heller ikke sige, at der er sket en, så det er almindelig efterforskning. Foreløbig er politiet uden spor i sagen. Indtil videre har vi ikke nogen savnede, som kunne passe på denne her person. Så det vi beder om også er, at hvis nogen savner en person med det signalement, som er sparsom pt., så vil vi gerne høre fra dem. Det var gårdejer Ernst Poulsen, der fandt liget i gylletanken. En chokerende oplevelse, der førte til en søvnløs nat. I går aftes var Ernst Poulsen ude at samle dræbersnegle. Han finder et par stykker og smider dem i den gamle gylletank. Men han hører ikke et plask. Så kunne jeg høre, at det var i hvert fald lige vand, de klaskede ned i. Og så kravlede jeg derop. Så fik jeg øje på. Han lå på maven og var lidt svulmet op sådan. Det så simpelthen markant var ude. Ernst Poulsen så liget, der lå og flød i overfladen. Afklædt og kun iført underbukser. Hvordan reagerer man, når man finder en død mand i sin gylletank? Ja, jeg vil ikke sige, jeg skal ikke gøre mig hård da. Jeg er ikke den bedste til sådan noget. Det er jeg bestemt ikke. Men jeg er jo nødt til at gå ind og ringe, at det ligger en mand derude. Det er ikke blevet til meget søvn i nat for Ernst Poulsen. Der har været meget at tænke over. Vi har snakket om den her i nat, min kone og mig, og det er bedst at få snakket ud. Og jeg gik også herom og så lige, da den var kommet op. Og jeg så noget derinde i malpåskinrummet, og det tror jeg, at den skal til. Og ligesom at involvere sig i det, og så ligesom tage tyr ved hornen, for om det skulle kunne hjælpe lidt. Politiet forventer at komme nærmere en opklaring af sagen efter obduktionen af liget på mandag.